hun begynder sådan fucking røvsnæve mig og køre sin røv op, og jeg bare sådan, okay, når jeg går over til JK, og så siger jeg, JK, jeg har lige stået og fucking snæret hende, og det, det, det. Og JK, jeg tror bare, du nikker, eller den. Og så siger jeg sådan, okay, JK, det næste minut, der kigger du over på mig, hvor jeg står med hende, og så skal du se, jeg fucking snæver hende. Lad os bare sige, det var ikke, hvad jeg hørte. Han står med fucking ryggen til, og jeg har sagt, jeg har bare sagt det næste minut, og så begynder jeg at snæve med hende, og sådan, jeg begynder sådan at åbne og kigge på, og jeg sådan, JK, så jeg begynder at grab JK's ass, og fucking rive i den, for at han skal begynde at kigge, mens jeg stadig står, jeg står og snæver med en af pigen, mens jeg river i JK's ass. Og hvad gør jeg? Jeg puffer væk, for jeg tror, der er en, der prøver at stjæle min mobil. Så står sådan, og kigger ikke, jeg vender mig ikke rundt, jeg kigger stadig.